Godmorgen, Vilfred. Nå, så kan vi være her igen. Ja, tak. Kan vi da? Smidt, du sælger billetter her i Koldånd. Hvad er det, du sidder med lige nu i hænderne? Jeg reparerer vores afgangstider. Er de gået i stykker? De er blevet for gamle og for lasse. Det er jo forskel på dem, ikke? Hvor hænger de henne? Dem hænger vi heroppe, så folk de kan læse, hvornår den næste går. Ja. Hvor lang tid har du siddet i billetsalget? Det har jeg ikke gjort længe. Det har jeg kun gjort som afløser. Ja, men igennem hvor lang tid er det så? To år. Mm. Hvad har du lavet tidligere? Jeg har sejlet på bøjene. Som hvad? Som alt. Ja, hvordan startede du? Som servitrice i 67. Hvad var det for en overfart? Det var dengang Gråsten. Gråsten Glyksborg? Glyksborg, ja. Ja. Så begyndte du som servitrice for 33 år siden? Ja. Ja. Og hvor lang tid fortsatte du som servitrice? 4 år frem. Jeg tog retur. Ja. 30 kroner. Tak skal du have. En ny? Jeg kan se, du har de sidste. Ja. Så du vil gerne have en ny? Ja. 120 kroner. Jamen, den betaler jeg ikke. Nå, det vil du ikke. Ja, det er klart. Hvad synes du, 120? Jeg ville også hellere have haft en anden en til at betale, hvis jeg kunne det. Jeg glemmer gerne med en punkt, når vi er fornuftig. Tak skal du have. Det, du sælger her, er det et 10-turskort med rabat? 30 ture. 30 ture? Ja. Hvad bliver billetprisen så? Nu skal jeg prøve at regne 4 kroner. Det er godt nok billigt. Ja, i forhold til 15 kroner, ja. Hvem køber sådan et 30-turskort? Pensionister og campinggæster, der kommer tit. Hvem er gæsterne her på Koldånd under overfarten her fra klokken? Ja, den første afgang, det er 9.15. Hvem er det, der kommer der? Det er faktisk stamkunder og dem, der ikke gider lave morgenmad hjemme. Er der mange, der ikke gider lave morgenmad hjemme? Det er mange. Hvor langt væk kommer de fra, dem, der spiser morgenmad her? Ah, det er både omegn, og det er også nogen, der kommer længere væk fra. Og så tager de hjemmefra så tidligt, til de kan få andengangsmorgenmad hernede. Jo, det gør den. Hvornår kommer det næste ryg så af gæster? Altså, det bliver jo ved med hele formiddagen. Så tager de over han i Flensborg. Vi skal have det godt, ikke? Ellers tager de frem og tilbage. Kommer måske igen dem, der keder sig hjemme. Er der mange, der kommer to gange om dagen? Ja, nogen er der jo. Ja. Ja. Hvad med ved middagstid? Altså dem, der skal spise frokost eller have varm middagsmad. Hvem kommer så der? Der er der også dem, der er alene og ikke laver mor eller middagsmad selv. Og så sidder de her og har underholdning. Og ja, så keder de dem heller ikke hjemme. Vær så god. Ja, 15. Ja, 15. Også en til dig. Vær så god. Jo. Ja. Det er nede på båden. I ved, hvor I skal sidde hen, ikke? Nå, jeg har ikke bestilt det. Så bliver det spændende, men det skal nok være der. Når der er rigtig travlt her, Karin, til weekender og i sommerferien. Ja. Hvor mange mennesker løber så igennem dit billetsalg der? Ah, det kan godt være op til 200 i løbet af et kvarters tid. Så har du travlt? Ja, så er det travlt. Hvor mange kan det blive i løbet af en arbejdsdag, tror du? Ja, det har jeg sådan set ikke regnet på endnu, men det kan godt være 1.000-1.500 mere. Hvordan synes du, at du bliver behandlet her i billetsalget? Er det flinke rare mennesker, eller er nogen, der bliver sure på dig? Det er altid nogen, der vil være sure og ikke tilfreds med, at de kun må købe en billet, for det handler de jo på, og hvis de så kan snige sig til en ekstra billet, så handler de dobbelt om. Det er altså vores opgave at passe på det. Så tager båden jo imod. Og hvis de kommer med flere billetter, så kræver de selvfølgelig også flere indkøbskuponer. Nogle er skidt gående, nogle går omkring den anden vej, og så skal vi så tro på dem, der fortæller os, altså de har et par handicap bagom, og så må du jo enten sige ja, eller også må du selv gå ud og aflevere billetterne til dem, hvis du ikke tror på dem. Og det gør man ikke altid. Jo, afgang.
87. Ja. Arne Jensen, I sidder fire ved bordet her på Hans Alene. Ja. Ja. Hvor tit kommer I her og spiser morgenmad? Jamen, det er fordi, når vi er over på campingpladsen herovre, og så, når vi så er hernede, så har vi altid med her hver gang på morgenmad. Hvor lang tid af gangen er I så på campingpladsen? Jamen, det er lidt skal. Her gang er vi fire dage. Så. Og det vil sige, de fire dage, der kommer I hver morgen her? Der kommer vi hver morgen her, ja. Ja, det. I har bestilt i forvejen? Ja, vi har bestilt, ja. Vi har ringet fra Tjerborg hernede for at være sikre på at få pladser her. Så. Hvor mange år er I kommet her, så? Det. Ja. Vi har rejst meget. Ja, Ellen og Vagn, de har så været hernede nogle flere gange, end vi har. Nu, det er så først efter, jeg er blevet efterløn, at vi er begyndt at komme med. Så. Jamen, er det gennem et par år, eller hvad er det? Ja, nej, det er også mere end 3-4 år, måske. Ja. Hvor kommer I ellers fra, når I ikke bor på campingpladsen med Kolderen? Tjerborg kommer vi fra. Hvad køber I så ind, når I tager turen over? Hvad er det, I køber i kiosken? Ja, men vi er jo altid, vi er ryger, så vi er altid op for de der cigaretter, jo, så. Flask vin og, ja, det er sådan set, stort set det, vi køber. Ja, altså, I køber noget på hver tur, altså hver morgen, når I tager turen? Ja, det gør vi. Det gør vi. Ja, ja. Står I nogensinde af i Flensborg og går en tur i byen der? Det gør jeg mere på Ellen, når hun har så godt med hendes ben. Så det. Ellers så kommer man da godt lige tage en tur op i gårdagen. Hvad vil I gøre, hvis ruten her bliver nedlagt efter den første 7 år? Ja, det vi er da selvfølgelig meget ked af. Det, Hvor skal I spise jeres morgenmad så? Ja, så må vi tage en håndmad hjemme i campingvognen. Så er det helt den luksusgård, som vi får her. Elmas. Svens. Holger Brandt, du sidder her med tre andre spiller kort. Hvad er det for et kortspil? Vi spiller vest. Ja. Og hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Broager. Og hvad med dine tre andre kortspillere? De kommer op fra Broager. Ja. Hvor tit kommer I på Hans Alene og spiller vist? En gang i uge. Ja. Er det en fast ugedag? Nej. Hvordan laver I så aftaler med hinanden? Vi aftaler, fordi vi bor så tæt på hinanden. Ja. Er det altid morgenturen 9.15 fra Kolden, I så tager? Ja, så tager vi to ture. Og så kan vi jo nå at spille lidt mere kort. Ja. Får I så noget at spise undervejs også? Nej, vi får kun morgenkaffe. Ja. Men morgenkaffen, det er jo også sådan en stor plade, ikke? Jo, ja. Det er det. Ja. Og så tager I to dobbeltture, og når I så også handler lidt ind op i kiosken? Ja, ja. Det handler vi ind, så nu her, hvis vi sejler hjem. Ja. Hvad køber I så ind? Så køber vi lidt slik og lidt cigaretter. Det er stadigvæk cigaretterne? Ja, det er cigaretter, ja. Det er hovedsageligt. Når jeg nu bor i Broager, er der ikke en krog eller et værtshus, hvor man kunne sidde og spille kort der, hvis det var det? Nej, det er det. Jo, det er det, men det er, altså nej, det er det ikke det også. Det ikke? Nej, det er det også. Hvad er det, I godt kan lide ved turen her? Vi kan godt lide, at det er den hyggehave, altså blandt andet de gamle, det er mest ældre mennesker her, jo, ikke? I vores alle. Kender du mange af passagererne her ombord? Ja, det gør man. Hvis man har sejlet så mange år, ja, det gør man. Hvor mange år har du sejlet? Jeg har sejlet i 5 år.
Snakker I lidt indbyrdes sammen sådan? Jo, altså, ja. Gør vi også. Hvordan kommer I frem og tilbage fra Broager og til Kolden? Med en personbil. Ja. Vi har en kone til at være kød. Ja. Og hun drikker jo ikke, så må vi jo. Vi må jo så drikke et par snaps undervejs. Får I en snaps på hver overfart så? Ja, vi får gerne snaps og øl. Ja, snaps og øl. Ja, gør vi. Altså, vi vil gerne have sådan til i spritbordet salt i. Og så, for eksempel, så kunne de jo nedlægge mig andet. Ja, hvad skulle de så nedlægge i stedet for? For eksempel, et eller andet stort. Ja, det ved jeg ikke. Det var nært. men hvad vil I gøre den dag, at båden her fra Kolden Flensborg, den eventuelt holder op som spritbåd? Hvad gør I så? Vi fortsætter nok hjemme ved forskellige hinanden. Ja. Og fortsætter med at spille kort. Så går I hjem privat hos hinanden og spiller kort? Ja, men jeg tror nok, at det var at sige, at det er mange mennesker, de kommer op til en læge i stedet for det her. For det er jo mange af de ældre, det er her, og hvad de har bedst, hvis de er her, så glemmer de deres morskrønge. Jeg har set på en del af bordene heroppe i den øverste restaurant, at der ligger nogle reservationskort, og på nogle af dem, der står der, at de er reserveret hver dag, for eksempel fra klokken 10-15 om morgenen. Ja. Er det for nogle mennesker, der har en fast plads? Det er, det er dem, vi kalder vores stamgæster. De kommer hver dag. Nogle kommer og får morgenmad hver dag, nogle kommer om middagen, nogle kommer om eftermiddagen. Og det er simpelthen folk, som kommer her hver evig eneste dag. De kommer samme tidspunkt. De har deres faste pladser. Og det er ikke godt, hvis de ikke får deres bord. Og det er nogen, de spiser, nogen, de skal bare have lidt at drikke, og nogen, de skal bare have en solvand, kommer for at få en slå og få en slag. Så, er det både mænd og kvinder? Jamen det er det. Det er halvt af hvert. Er det pensionister, som du fortæller om her? Ja, det er det hovedsageligt. Det er pensionister, der kommer. Hvad taler I med jeres stamkunder om? Jamen, nu har de fleste af dem, de har jo kendt os i mange år. De fleste af os, der arbejder, har været her i mange år. Så de spørger til vores hobbyer, vores fritid. De fleste af dem, de vil gerne selv fortælle om deres børnebørn, og hvad deres interesse er. Og jamen, hvis man har været på ferie, så vil de gerne lige høre lidt, og fortælle om, hvis de selv har været på ferie. Sådan, altså hverdagssnak. Nogle, de har bare brug for lige at fortælle, hvordan de selv har det, og hvis de ikke har haft det så godt i et par dage, og det er sådan meget svingende, men altså egentlig for bare at snakke lidt. Har du indtryk af, om det er mennesker, som ellers i deres dagligdag er alene eller ligefrem ensomme? Altså jeg vil nok sige, mange af dem, det er nok folk, som virkelig kommer herned for at snakke med andre mennesker, for at snakke med os, for at have nogen at snakke med, fordi de ikke har nogen derhjemme. Nu siger du, at de helst skal have deres stambord, faste pladser, ikke? Men dem, du fortæller om her, jeres stamkunder, taler de også en del sammen indbyrdes? De fleste af dem, det gør jo, fordi at, de har jo sejlet her i flere år, og det er alle sammen, der har det, så de mødes jo hver dag, kender hinanden, og det er så både danskere og tyskere. Så så snakker de lidt sammen, og hvad gør der over jer, og hvordan går det her, og det gør de egentlig. Der er også et par enkelte, der stiger ombord her om morgenturen fra Flensborg. Ja. Ja, det er også nogle af jeres stamkunder. De kommer også hver dag. De kommer så ikke i weekender, fordi at der er utroligt travlt her, og det prøver de sig ikke så meget om. Men ellers så kommer de også hver dag. Og de snakker også med de danske stamgæster, og det er sådan meget blandet. Har du fået nogle udsagn, nogle ytringer om, at de stamkunder kommer til at miste noget, til at savne den her tur, hvis den bliver enten nedlagt eller ændret? Helt sikkert. Der er mange af dem, de mener, at de vil sidde i lægeværelset i stedet for, fordi at de synes, det har en helbredende effekt, bare at komme herned og snakke. Og altså, de har alle sammen sagt, de er utrolig kede af, hvis det går hen og stopper, og hvor de så skal tage hen og få deres morgenmad eller middagsmad, og hvor de skal tage hen og snakke. Og så det er der rigtig mange, der har kommet med noget. Da jeg havde fødselsdag, der fik jeg blomster af nogle af gæsterne, og nogle kom med en lille ting, og nogle købte et lille chokolade, og det gør jeg faktisk for mange.
Så er det noget af det, der er med til at gøre det til en god arbejdsplads, synes du? Ja, det synes jeg. Jeg synes, det er hyggeligt, altså, fordi at, jamen, dem, der kommer her hver dag, vi kender dem jo så godt, så, så skal man lige snakke lidt med dem, og det synes jeg, det har du ikke andre steder. Så hvis du ikke skal fortsætte på roen her, kommer du måske også til at savne livet ombord? Det gør jeg helt sikkert. Det er en helt, helt speciel stemning, der er her ombord. Det tror jeg ikke, du finder på nogen anden arbejdsplads. Fordi, også fordi vi er så blandet os, der arbejder her. Det er jo danskere, det er tyskere, det er servering, det er køkken, det er søfolk. Altså, den blanding finder du ikke andre steder. Og det går lidt muntert for sig, ikke? Det gør det, ja. Og det er også nogle gange lidt hård tone, der kan være her. Men, altså, det er kun det sjove, det hele. Vi starter her med en stor gryde. Det er hjemmelavet kartoffelmos, og det er, i dag der er det dagens middag, og det er brændende kærlighed, hvor vi så får med flæsterninger og løg til. Og den er ikke noget med pulver eller noget, det er rigtig skrællede kartoffel. Så har vi her, det er bernæssovs, og den bruger vi til, vi har wienerschnitzel og mørbrødbøffer. Mørbrødbøfferne er derovre, de er også hjemmelavet. De ligger i noget fond for at ikke være tørre og sådan noget. Og grøntsager, det er godt nok brugt og grøntsager, vi bruger. Men vi skifter hver dag. En ny slags grøntsager hver dag. Og hernede, det er champignon og løg, som vi bruger til mørbrødbøfferne. Og det er noget, vi kalder kaptajnstrøm. Der er så pomfritter eller braskartofler til. Næsten hvad vi har lyst til. Og hvad gæsterne har lyst til. Og jeg er i ovnen. Jeg ved ikke, om du vil se den, om du kan komme lige der. Ned. Der har jeg så flæsketærningerne og løgene til din brændende kærlighed. Og det engang kommer. Det er så en pariserbøf, som er sådan en forstæk. Og så varmer jeg den i mikroen. Og pariserbøffen, den er også hjemmelavet. Den står jeg selv og steger. Hvor jeg kommer kødet på et stykke franskbrød og vender, så streger jeg det på panden. Det er ligesom vores wienerschnitzel. Der er dem, hvor jeg så skårer ud og sådan noget, men jeg panerer dem selv, og jeg streger dem selv, og mørbrødbøffer får jeg. Mørbrædens wienmørbrædder får jeg i nogen, hvor jeg selv pusser dem og skærer dem ud og streger dem. Og jeg går lidt ind for, at vi laver det selv. Det er lidt større arbejde, men det smager sgu bedre. Jeg kan ikke lide at servere noget, jeg ikke selv kan spise. Og så må man tage den tid, det koster. Pernille Andersen, du arbejder som køkkenassistent. Har du en uddannelse inden for køkken? Nej, og madlavning? Nej, ikke decideret. Jeg er tjeneruddannet, og så min interesse, min hobby, det er at lave mad. Så går jeg og hygger mig lidt med det. Der var ikke brug, da vi stoppede i Gråsten, var der ikke brug for tjenere. Men så var der brug for en kok, ja, og så tog man det. Det vil sige, at du var tjener på overfarten Gråsten Glyksvogn? Ja. Ja. Og hvornår lukkede den? Og den lukkede her til januar. Men har du været her før på Koldund overfarten, Koldund Flensborg? Ja, det har jeg. For nogle år siden, der var jeg tjener her. Så du kender ruten godt? Ja, det gør jeg. Er du alene i det varme køkken? Altså, normalt hverdag er jeg alene, men så er weekenderne og sådan noget, så er der en. Jeg har en afløser selvfølgelig, så jeg er fri en gang imellem. Men i weekenderne er vi så to. Der har jeg en hjælper på til at hjælpe mig med ja, alt muligt, blandt andet kartoffelskrælning og alt, fylde bøtter op og rende med maden og ja, gå til hånden. Simpelthen alt det, som jeg ikke lige kan nå, eller også så det passer ind i. Så vi kan få maden hurtigt ud, for det er jo kort tid, vi har. 20 ja. Minutter hver vej, ikke? Og der skal weekenderne skal der altså noget igennem. Det skal der godt nok. Hvad for nogle dage er de travleste her? Ej, det er nok lørdag. Lørdag og søndag. Der er travlt. Og så i påske, pinse og alt det der halløj. Der er godt nok travlt. Der er vi som regel så to. I hver afdeling. Både to i det kolde, to i det varme og to i opvask. Pernille, nu sidder du her og skræller kartofler i hånden.
Ja. Med kniv og det hele. Hvad skal de kartofler bruges til? Er det til pomfritter eller til kogte kartofler? Nej, det er til i morgen, til middag. Så skal vi have benløse fugle. Hjemmelavet benløse fugle. Er det dagens ret i morgen? Ja, det er dagens ret i morgen. Så det, der sidder jeg og skræller kartofler til. Det skal vi jo have. Ej, pomfritterne, dem laver jeg godt nok ikke selv. Dem får jeg leveret. Fordi sådan som en weekend, sidste weekend, der brugte jeg 140 kilo pomfritter. Jeg ved ikke, om jeg gider sidde og skrælle dem i hånden og lave dem. Men når det er kogte kartofler, så er de skrællet. Ja, så er det hjemme gjort. Det er væk. Günther Petersen, du er kaptajn på Hans Alene. Jo. Hvor mange år har du været det? Jo, jeg har startet den 1. marts i 1977 på Hans Alene som kaptajn. Og så har jeg naturligvis også været på mange andre skibe, men altså på den her for, ja, det er nu mange år siden, skal vi sige, det er 22 år siden. Det er 22 år siden, ja. Hvem ejer Hans Alene? Ja, ejer Hans Alene, det gør vi med to personer. Det er mig og en mere, vi har for 15 år siden en gang købt det skib. Hvor mange passagerer kan der være ombord? Altså, den kan have 320 passagerer med. Så er der også godt fyldt op? Så er det godt fyldt op, ja. Det bedste er altid, hvis man har sådan med 200-250 passagerer. Det går fint. 320, det er grænsen. Men der må have 320 mand. Men hvordan startede din egen karriere som sømand, altså længe før du blev kaptajn? Hvornår begyndte du at sejle? Jeg begyndte med 16 år, og det var 1960. Og det var naturligvis på langfart. Og så i 64 prøvede jeg det første gang som matros her på Flensborg Fjord. Så det er jo nu også 35 år siden. Har du sejlet uafbrudt på Flensborg Fjord siden 64? Nej, jeg har ikke sejlet uafbrudt. Så har jeg også været nogle år ude på langfart og sådan noget. Men jeg kom i 73 cirka tilbage igen. Og siden da har du været her? Siden har jeg været her. Ja, ja. Men du har jo lavet noget sammenlignet med bagud, i hvert fald til 64. Hvordan så trafikken ud på Flensborg Fjord dengang? Ja, det var jo en helt anden trafik dengang. Hvis man så regner kun på Kolden, så havde vi med 8 skibe, hver 10. minut et skib. I dag er det sådan, at vi sejler med Hans Alene helt alene, og det er hver time. Altså 8 skibe udelukkende på Kolden Flensborg? Udelukkende på Kolden Flensborg. Ja. Som turist? Som turistskibe. Ja. Og de var fyldt dengang. Hvis man regner med, at de havde i de år i 70'erne til sådan sker torsdag eller sådan noget, over 30.000 passagerer om dagen. Det har været dengang i 70'erne en af de største passagerhavne. Det er jo svært at forestille sig i dag. Det kan man ikke forestille sig i dag, når man ikke har set det. Men det må også betyde dengang i 70'erne, at der må have været ret mange tyske turister, der også der ombord og sejlede til Kolden. Ja, det har jo været også indkøbsture i Kolden før. Det har også været mange danskere, men nu er de tyske passagerer for eksempel mere om
mere eller mindre gået på de store ture, fordi her kan de få per vej en pakke cigaretter, og på de store ture kan de få 200 cigaretter. Det er en lille forskel. Når du siger store ture, hvad er det? Store ture er ture, som ikke umiddelbart er Flensborg indenfjord. Som ikke, man siger, en stor tur er det, hvor havnene ikke lige ligger over for hinanden. For eksempel fra Langballig Au, eller fra Flensborg til Åben Rå, eller fra Kappeln til Sønderborg. Det kalder vi sådan set efter 12 år, de store ture. Ja, den nedgang i besejling af Kolden Flensborg og nedgang i passagertal, du har fortalt om, fra de 8 afgange i timen og de 30.000 passagerer til nu, hvordan har den virket ind på selve Kolden by? Ja, altså jeg mener jo, at det her Kolden er lidt rolig, og det er jo en lille landsby. Og det er naturligvis sådan en dag, hvor der har været 30.000, så har det været meget uroligt, og det er ikke mere. Men i alle de år, som jeg har sejlet her på Flensborg Kolden, for eksempel, og også på de andre ture, ballade. Måske 2 eller 3 gange i al den tid, hvor vi rigtig havde nogle problemer. Før var det en gang, at rockerne kom altid til Pinse. De er jo taget til Sylt, til Rømø. Så dem ser vi slet ikke mere, og ellers er det faktisk roligt. Vi har næsten ingen problemer med. Kan der være en enkelt beruset passager, I er nødt til at sætte i land? Altså, den tur er så kort. Skal vi gerne sige, vi er i løbet af 1 time jo tilbage igen. Og hvis der er en, som vi kan se, har fået for meget, ja, så får han ikke med noget at drikke, så går han fra selv i landet. Det er som sagt meget, meget sjældent, når vi har nogle problemer med gæsterne. Det kan ske om sommeren engang, hvis rigtige turisterne kommer og skal prøve det, de er lidt yngre. Men om vinteren har vi det ikke. Og det er som sagt meget, meget sjældent, når vi rigtig har forladet. Hvad skal der ske, når det 12-frie sag slutter efter den 1. juli med rederiet og Hansaline? Ja, altså vi vil i hvert fald prøve at sejle videre her på Flensborg Fjord. Det kommer an på, hvor dyr havneafgifterne bliver på de stationer, som vi gerne vil anløbe. For eksempel Kolden, Sønderhav måske, Krosten, Eggensund, Sønderborg eller de tyske havne. Glücksborg, Langballig Au, Flensborg. Hvis de bliver for dyrt, så har vi ingen chance. For hvad skal vi tage for en billet? Hvis hver havn skal have, skal vi bare sige 5 kroner per gæst, så kan vi glemme det. Som er ombord, ikke som går i land. Det er problemet. Men som er ombord. Ja. Og hvor dyrt skal billetten så være, så kan det ikke gå. Hvor mange er ansat i rederiet på begge overfarter? Ja, altså for nogle år siden havde vi engang mellem 200 og 250 ansatte, og det er nu næsten gået tilbage på 80 cirka regner med. Hvor mange regner du med ud af de 80 personer, at I kan beskæftige fortsat? Ja, hvis det hele kommer til at køre, som vi håber det, så håber vi naturligvis med cirka 20 mand, at vi kan køre videre. Så det bliver en ganske stor reduktion? Det bliver en helt stor reduktion. Og man skal altid med, at de fleste, det er, de er allerede over 10 år beskæftiget her ved det firma. Og mange har sejlet her i hele tiden, så det er ikke for godt. Det var det også, var efter min mening en meget, meget stor fordel her ved den sejlads, vi havde her. Vi har altid haft dansk-tysk besætning. De har lært sig alle at kende. Jeg kan huske nu, at jeg startede i 60'erne, og det var en stor forskel at arbejde sammen dansk-tysk. Det er i dag slet ikke mere. Hvordan var den forskel i 60'erne? Ja, det var lidt mere kold over for hinanden. Det var den ene sejl under dansk flag, det var så dansk besætning, den anden under tysk flag, det var tysk besætning. De holdt sig sådan væk fra hinanden, og vi så fik Panama-flag. Og besætningen blev blandet, det kunne man se efterhånden, så lærte de sig meget bedre at kende og forstå. Og det har egentlig været en vigtig opgave, efter min mening, hvad det hed, at leve i en grænseland.
Så du mener altså, at besætningen her på Hasselina gælder der også den anden rute langt? Det gælder også den anden rute. Ja. Se, vi måtte jo sætte flaget over Panama, fordi en tysk kaptajn ikke må sejle et dansk skib, og en dansk kaptajn ikke et tysk skib. Men som kaptajn, som dansk kaptajn, må han sejle Panamas skib, og en tysk kaptajn må sejle Panamas skib. Så I bevægede ind på neutral Panama-grund, kan man sige? Ja, vi havde jo ingen anden chance i Europa. Man skulle egentlig tænke, at det skulle være et Europa-flag, så kunne en dansk kaptajn sejle under tysk flag eller Europa-flag, og det samme omvendt. Men det er desværre ikke. Min afløser, hvor jeg har sejlet mange, mange år sammen med, som vi har afløsningerne, han er dansker, og jeg er tysker. Og vi har aldrig haft problemer i den retning. Men hvis det havde været en anden flag, så havde vi haft problemer. Jeg mener, at de ved, at først og fremmest halv og halv besætning, altså 50% dansk, 50% tysk besætning, det har efterhånden givet en god samarbejde. Jeg taler med den ene tysk og med den anden dansk, og mærker det slet ikke mere på en gang, at jeg taler tysk eller dansk. Jeg er flensborgdreng, ja, som man kan man sige det, men altså, jeg har en dansk mor og en dansk far. Og du har gået i dansk skole? Jeg går i dansk skole, ja. Men din søfartsuddannelse, var den så? Den var i Tyskland, ja. Altså, det har jeg taget i Tyskland. Det er måske fordi man alligevel lidt bedre kan forstå det tyske sprog. Men hvad var dit sprog hjemme hos dine forældre? Tysk. Jeg talte tysk hjemme. I talte tysk hjemme? Jeg talte tysk hjemme. Kan du lide dit arbejde? Og når man har været så længe derved, så kan man jo lide det. Ellers havde man jo nok talt noget andet. Naturligvis er det en fin ting, at man, når man bor her eller sådan noget, man har om aften, fire aften, så kan man gå hjem, og så starter man næste dag igen og sådan noget, som jo ikke er i søfarten. Det er jo måske også den grund, at man er hjemme ved familien og sådan noget, at man har gjort det. Sejlige, for man kan ikke kalde det søfart. Ja. Ej, du kan ikke kalde det søfart, det her. Men på den anden side, du kommer lidt ud, du kommer lidt ud på vandet og ser de smukke omgivelser og skovene, der nu er ved at være helt lysegrønne, ikke? Årstiderne skiften. Ja, det er ret altså en fjord, eller lige Flensborg Fjord, det er jo egentlig en fin arbejdsplads med fin udsigt. Godt mange spørger, om man har lyst til at se det her hele tiden. Men det er da en smuk arbejdsplads i forhold til at sidde i kontoret, eller lave for eksempel værftarbejde eller sådan noget. Allan Vest, du er trossemand i Kolund. Hvad er det første, du gør om morgenen, når du møder? Ja, det er at lukke op og køre varer ud. Og kigge efter, om de skal have noget mere. Og så ellers køre skidt væk. Hvad er det for nogle varer, du kører ud om morgenen? Ja, det er proviant, hvor de skal bruge i køkkenet. Og så lidt øl. Og vi har sådan et kæmpe sted og ytmo. Men hvor får I råvarerne fra til maden? Hvor kommer de fra? De kommer fra Sipseplej i Sønderborg, hvor ellers tyske varer mest. Og hvad består dit arbejde så i, når ved ankomst og afgang? Jeg skal bare sørge for at rydde op og køre det væk og gøre klar til næste. Og så ind med dem, og så ud med dem igen. Men indimellem, så står du også med sådan et tælleur i hånden henne ved landgangen. Hvad er det egentlig, du bruger det til? Det er til, hvor mange gæster, der går ud, og hvor mange, der går ind. Og hvorfor skal du vide det? Det skal jeg vide, hvis den går hen og skulle synke, og Søfartsstyrelsen vil have vide, hvis det skulle ske noget hernede en gang. Og de går hen og lægger det ud, og den går hen med alle folk. Så har jeg sådan en postkast hen, så kan de se, hvor mange, der sidder i en sal, og så kigger de i den og siger, at det er okay. Hvad har du lavet, før du blev trodsmand her allernæst? Jeg har været ude i Sønderborg i kiosk på Hanseline og på Hansa. Og så har jeg været der før, da den her Olympia var der. Der var jeg også som medhjælper. Hvad var Olympia? Det var en lille øjensprit på i. Det
Den sejlede til Nøjkirken. Og til Sønderborg. Og der var også mange skive dengang. Hvor tit kommer tolderen nu her? Det er længst siden I er været. Ja. Længe siden? Er det flere dage, eller er det flere uger? Det ved jeg ikke, for jeg ser dem ikke sådan. Det er sjældent, de er her, altså? Det er kun lige, hvis de skal rundt og vise nye tolder, så ser vi dem. Ja. Altså har jeg ikke set dem. Altså er der kun politiet. Hvor tit kommer politiet? Og sådan til middag eller om formiddagen, og så kører de, kommer de ikke mere af den dag. Men politiet altså kommer stort set dagligt? Ja, hvis det blev ringet. Ja, for det er jo et område med en del grænseoverløbere her, ikke? Ja. Er det nogen, du ser? Ja. Og hvis de blev hentet i bussen heroppe? Det vil sige, at det er folk, som bliver sluset over grænsen her, og så går de op gennem skoven her bagved dig? Ja. Og hvad sker der så? Så blev de læst ind i en bil, og så blev de kørt væk. Hvad gør du, hvis du ser sådan en bil holde? Ja, så kan jeg, hvis når jeg kan lige skrive nummerpladen op, og så ringer vi, det har vi aftalt. Så kommer de, så stopper de dem, og så tager de med det ind til Faber, og så blev de afvist til de tyske politi. Så du er altså med til at holde øje med, hvad der foregår? Ja. Er der kommet flere overløbere i den tid, du har arbejdet her i de sidste 7 år? Det er længe siden, der har været nogen nu. Der. Altså er der mest om natten kl. 2 eller 3 stykker. Men der er du ikke på arbejde? Nej, det er jeg godt nok, men der er jeg andet sted hen. Hvad laver du så om natten? Der sidder jeg det ene og kigger. Hvad holder du udkig med? Om der kommer nogen afløber her. Og der kan ske noget der om natten? Ja. Jo, tak. Hvad er det, du bedst kan lide ved dit arbejde? Ja, det er udenfor, i frisk luft. Jeg har prøvet at være indenfor, men det gør jeg aldrig mere. Synes du, det er et frit arbejde? Ja da, det er mere i frisk luft. Christian Buster, du er passager her. Ja. Hvor tit kommer du som gæst? Jeg kommer hver mandag, fordi vi kører en tur med noget her dobbelt turistfart, som har arrangeret sådan en tur hver mandag. Og det har vi gjort siden i februar-marts måned for 9 år siden. Hvor kommer I fra? Ja, vi kommer op fra Norge, altså fra Gulerup og Augustenborg, Sønderborg. Og så kører vi her ned til Kollund, hvor vi får sådan en frokostplatte med en øl og en snaps. Og det er blevet meget tradition. Er det altid den samme platte, I bestiller? Det er altid den samme platte, vi får, ja. Ja. Så vi kender det nu jo ind. Hvor mange er I i bussen? Ja, vi er gennemgående sådan mellem 40-50 stykker. Ja. Hvor mange er der af dem, der begyndte for 9 år siden? Hvor mange kommer stadigvæk? Af dem fra 9 år siden, det er lidt svært for mig at sige nu på stående fod. Men 12-15 stykker er det omkring. Ja. Hvad vil I gøre den dag, det er slut med det 12-fri salg? Ja, så er vi nogle stykker, der har talt om, at så må vi jo samle selv. Vi er altid 6, der sætter sammen ved et bord. Vi må så finde på at lave noget for os selv. Valder Petersen, nu her, du sejler nu ind i den inderste del af Flensborg Fjord, ind til Flensborg by. Hvordan så fjorden ud i din barndom og ungdom?
Altså fjord. Med hensyn til trafik. Ja, trafik var her meget mere dengang. Det var jo også mere små skib og sådan noget, som kom. Og det er gået så langt ned i Flensborg, det er jo, ja, man kan sige snart, slet ingen trafik mere. Vi er den eneste rute, der sejler flere gange om dagen. Og det er for sådan en stor by, som Flensborg er, er det meget let. Man selv ser ind på Flensborg Havn, den er jo, ja, ingenting. Hvordan ser det ud med arbejdspladser i Flensborg i dag? Er der store virksomheder tilbage, eller er der sket en afvikling også på beskæftigelsen? Ja, Flensborg er gået meget ned, og vi har ca. 15% arbejdsløshed i Flensborg. Militæret er kommet væk, marinen er kommet væk, og det trækker jo mange andre med sig. Så vi har, hvis kun en stor virksomhed, det er Motorola med 2.500. Vi har godt nok Danfoss med knap 2.000, men med Danfoss er det også ved at gå nedad. Så det er ikke meget tilbage i værftet. Er vist så det næste, som holder sig lidt endnu. Ja, så har vi det hele i Flensborg. Men du bliver boende i Flensborg? Jeg bliver boende i Flensborg. Jeg har hus i Flensborg. Mine børn bor i Flensborg, og jeg har det nemt til at komme i byen og på indkøbstur. Har du gået i dansk skole? Jeg har været i dansk skole, ja. Men når man så har været på langfart, så glemmer man meget. Og når man så kommer herned igen, så lærer man det igen. Hvad taler du hjemme i din familie? Tysk. Taler dine børn dansk? Nej, de taler ingen dansk. Lidt, men de har ikke lært det. Min kone kan heller ikke dansk. De kan godt nok forstå det hele. Og min ene søn skal også giftes med en dansk pige i dette år. Så i hvert fald lærer de lidt af det. Men dine børn har altså ikke fortsat med at gå i dansk skole? Så. De har ikke fortsat med at gå i dansk skole. Og jeg har også sagt, at de skulle ikke til søs. Det duer ikke så meget. Tilhører du sådan en uddøende race som skibsofficeren? Ja. Og det er også sådan, hvis man i dag skal have besætning eller sådan, så får man bare et svar, det giver ikke noget mere. Altså uddannet søfolk er umuligt at få næsten. Det tog du da ikke med, vel? Det var da ret slettigt. Så skulle du da... Har vurst! Hende en der, hun hjælp med armen, og sådan noget to gamle nogen. Kan du ikke lide egen mad? Ja, for bioskat! Vi sætter Conny Ellefsen, du arbejder i kiosken. Ja, hvor lang tid har du gjort det? 3 måneder. Det er ret nyt for dig, så? Ja. Så
Er du alene om det, eller har du nogen til at hjælpe dig ind imellem? Der er nogen af gæsterne, der er flinke til at hjælpe. Det står der op og vil lige på. Hvad er det for nogle gæster, der hjælper dig? Hvor kommer de fra? Jamen, de dæmper det mest. Altså, ham var der for eksempel op til mig i dag. Han, altså Erik? Ja, han er fra Asbjerg. Okay. Som så ligger på campingpladsen. Og så kommer de så ned, og så får han dagen til at gå med det. Hvor tit kommer Erik? Det er sådan op og ned, altså. Hvis jeg lige er i Singapore, nede med hans kone er jo fra Singapore, så er de inde imellem der 3 måneder, og så kommer de så hjem igen, så er han så hernede. Det er sådan op og ned. Men når han er her på campingpladsen, kommer han så hver dag? Så er han her hver dag. Ja. Sådan fra 9 morgen til 5 eftermiddag? Ja, første tur til sidste tur. Så kan det lige hen, han tager hjem til middagsturen indimellem, men sjældent. Og i dag, der har du to unge piger, to unge damer til at hjælpe dig. Hvem det? Den ene er min datter, og så hendes veninde. Så er det de med hele dagen? Jamen, det er kun en dag, fordi jeg får 40 fri, åbenbart. Jeg var ikke klar over, at vi kom. Så derfor. Ja, det er tit, at din datter kommer og besøger dig på dit arbejde? Ja. Jeg har 3, så de kommer her til en. Så giver de et par ture og kigger og siger hej og får dem en pølse eller et eller andet. Og så. Hvor langt væk bor du fra Kollund? Jeg bor i Kollund. Så det er derfor, at dine børn kan gå til og fra? Det er nemlig. Så. Hvad er det for noget, passagererne køber fortrinsvis? Hvad er det, de kommer for? Cigaretter. Og så selvfølgelig vin. Og, altså, jamen, de køber alt, synes jeg. Men de smøger, de kan købe der. Er det først og fremmest cigaretterne, der trækker? Nogen, men ikke alle. Altså, nogen er også for at nyde turen, altså. For at nyde maden hernede. Altså ikke kun op i kiosk. Selvfølgelig køber de så ind, men det er også for at nyde turen. Eller. Hvad har du lavet før? Jamen, altså, jeg startede helt nede fra, jeg har været opvasker. Så var jeg i kold køkken, så har jeg været i varm køkken. Så har jeg været restauratør. Og så har jeg også været servitrice. Og så nu er jeg kiosk der. Så kaptajn mangler endnu. Det mangler du nu? Ja. Men ellers så hele rummet igennem. Så, og har det været på Kolderen Flensborg overfarten? Ja, jeg har altid kun været hernede. Ja. Hvor mange år er det så, du har været ansat her? Nu har jeg været 6 år. Grunden til, at du er endt op i kiosken nu, er det fordi, du synes, at noget af det andet arbejde har været for hårdt? Eller? Nej, jeg kunne bedst affinde mig at være servitrice. Men da der blev der var en, der stoppede, så spurgte jeg, om jeg havde lyst til det. Og det havde jeg faktisk ikke. Men ja. Så kom jeg derop alligevel, og så gør det bare sådan. For jeg kan bare skide at rende ned ved gæsterne i den her. Altså, her får du jo folk, der står i kø, ikke? Ja. Giver det nogle problemer ind imellem? Er der nogen, der synes, der er for tæt, der er for dårligt plads derom? Det er det jo altid, fordi det er jo ikke meget plads at gå på derop, så det kan være lidt sådan som i dag, hvor det er lidt varmt. Så kan de godt blive lidt sure. Men altså, vi kan ikke andre end arbejde. Martin Olsen, du er politiassistent og arbejder her i Kollund i hvert fald i dag. Hvad består dit arbejde i som pas? Ja, hvad hedder sådan noget? Paskontrol, ja. Jeg er normalt udstationeret i Aarhus. Som følge af det, altså jeg kører almindeligvis i ordenspolitiet i Aarhus, men altså lige i øjeblikket er udstationeret for mit vedkommende i en måned, og det her i april måned, her ved grænsen. Og som led i den her udstationering, så tilbringer jeg nogle tid rundt omkring. Det kunne være en dag ved motorvejen, en dag her ved Kollund Måle, hvor vi står nu, eller det kunne være i Kruså, altså ved grænseovergangen. Lidt senere på sommeren, der åbner Skomagerhus også, så der skal vi også være stationeret. Skomagerhus, det er lige her bagved, ikke? Ja, det er så. Det er oppe i skoven her. Ja. Når du tilbringer sådan en dag her på Kollund Måle, hvad består dit arbejde så helt konkret i fra morgen til aften? Altså, jeg står og kontrollerer, at folk, der kommer fra bordet der har været ude at sejle i internationalt farvand, at de er i besiddelse af et gyldigt pas. Så det, jeg gør, når de kommer fra bordet, det er så at tjekke, om deres pas er i orden, om de lovligt kan komme ind i Danmark. Altså lige i øjeblikket, der er vi jo i den situation, at der er en gradvis opblødning af det her i forbindelse med Schengen-samarbejdet også. Så jeg spørger som regel ikke om noget som helst, altså folk de får lov til at gå igennem. Jeg skal bare se, at de er i besiddelse af passet. Det hænder jo også omtidig, at der er nogen, der har glemt passet.
Men altså, som regel, så gør vi ikke noget ved det. Det kan blive en portal. Du skal være her en måned, siger du? Ja. Ja. Er det noget, du beder om, om at få lov til at komme herned i april måned hvert år? Det er faktisk rimelig attraktivt at komme herned. Og jeg må da nok sige, jeg kommer fra en stor by som Aarhus, hvor der er rimelig travlt, og det hele det kører på en helt anden måde. En langt mere hektisk måde. Så er det dejligt at komme herned og nyde det dejlige vejr og det gode humør. Og være helt anderledes motiveret til at være hernede. Altså, det er jo skønt at være hernede. Specielt sådan en dag som i dag, hvor solen skinner og bøgen den er sprunget ud og sådan noget. Og det er lutter rare mennesker og behagelige mennesker, man er sammen med. Du oplever ikke nogen, skal sige, aggressioner mod dig som politiembedsmand? Det har jeg aldrig gjort hernede i grænselandet. Det har jeg ikke. Det er skønt at være hernede. Og det selvom du måske også er til at se nogen, der har fået en ekstra tår over tørsten? Altså, det kan vi jo, kan vi jo smile lidt af, selvfølgelig, ikke? Fordi sprutten er billig, og maden er god, og maden er billig. Du kan jo få en varm menu for 20-23 kroner, du kan få små skarpe for 7-9 kroner. Så det er jo helt fantastisk, det er det. Og det er jo en slags historie, som nu desværre er på vej ud og på vej væk herfra. Du har fulgt igennem de år her, ja. Ja. Altså, alle kender jo spritbåden, og der, i 70'erne gik vi jo alle sammen og sang med på den her med spritter. Og den er jo lige så kendt som, jeg ved ikke hvad, næsten Dybbøl Mølle vel også. Hvornår tager du din sidste tur med spritter? Jamen, jeg håber da, at jeg kan over komme med en tur mere. Det håber jeg. Men skulle det nu at vise et holde finde vej, der gemme en og pakke, hvor han ikke må føle sig flat. Han kan sige at fylde lidt, men køner kan han ikke. Det gemme er et sukke, det kan I se, når emme bakker. Tag en tur. Ja, det er da helt vældig med sokkeslik og flaske, cigarette og noget øl. Mit liv, det er så dejligt, når M er sprit på sejle. Ja, I kan tro, at er